ikke er overhovedet ikke stiv. Og så midter. Uden at tage ved benene. Ja, dejlig sko. Er den nu, Anders? Hva? Er den nu? Hvad for en? Er du fejker? Er du givet op? Nej, jeg skifter bare lidt. Hvad vil du gerne have? Hvis du vil sidste gang, så skal du have dobbelt fejker. Ja. Dobbelt fuld en hof. Eller flik flik, luk en miller, så giver jeg en pato. Jeg giver en croissant. Jeg tror altså lige at prøve at lægge op til stedet. Skumfidus. Tip. Jeg giver en bumskan ind. Spis en chokolade, og så kun det ind i, og så er bare med lakrids. Jeg glæder mig til, at vi skal i fryllup, fordi det er.